er vi så på Øland. Og det her, det er Karlevistenen, som står på det nær den vestlige bred af havet ved Øland. Og det er i dag, fredag den 6. august. Nej, det er lørdag den 7. august 2021, vi er kommet her til Øland. Og det er sådan set et gensyn for mit vedkommende, for jeg kom her også i februar måned sidste år 2020. Temperaturen var noget anderledes, og der vidste man heller ikke så meget om stenen, som man nu faktisk gør her i 2021. Men allerede for 30 år siden, der stiftede jeg bekendtskab med Karlevistenen ved, at jeg på historiestudiet blev udsat for en opgave, hvor vi skulle skrive noget om navnet Danmark, begrebet Danmark og hvad det dækkede over, eller måske kunne tænke sig dække over i forskellige kilder. Det interessante ved Karlevistenen er nemlig, at selvom den står her på Øland i Sverige, så står navnet Danmark på den, som en af de første indskrifter, hvor navnet Danmark er nævnt. Det blev vist en udmærket lille opgave, jeg skrev der for 30 år siden på historiestudiet. Jeg har ikke taget den med i dag, men det kan da være, at jeg engang ved lejlighed lægger den ud på nettet, så andre interesserede kan se den. Jeg har den der endnu. Men det, der så er så interessant ved Karlevistenen her, det er, at den fortæller om en dansk person. De lokale skiltninger her på Øland kalder ham nok en høvding. Vi skal nok lidt højere op end høvding. Vi skal nok op i retning af en hersker, en visekonge eller en konge over dele af Danmark, der er tale om. Og det er der flere grunde til. For det første får vi jo så at vide, hvem der ligger her. Og han hedder Sippe, og kaldes Sippe den Gode eller Sippe den Vise. Fuldars søn. Og indtil for nylig var der ikke andre kilder end Karlevistenen her, der fortalte om Sippe. Det er Ølands ældste runesten, siges det. Så før den tid var der ikke tradition for at rejse runesten her på Øland. I hvert tilfælde er sådan ikke bevaret. Som I kan se, er den lidt mindre end mig, omkring 130 cm høj. Og man tænker sig, at der er nogen, der er kommet forbi på den øde strand, eller ved, nær den øde strand, og så har fundet, at det her var et passende sted at gravlægge Sippe. Fordi Sippe var ikke her fra Øland, selvom nogen måske hævder det. Sippe var en betydningsfuld person, der i 986 havde været med oppe nordpå ved Uppsala, slaget ved Fyrisvallerne. Hvorvidt Sippe nu blev såret, eller han ligefrem blev dræbt ved slaget, fremgår ikke rigtigt af kilderne, men døde gjorde Sippe i hvert fald. Sippe, søn af men han var ikke enig i sit følge. Han havde blandt andet en kyndig skjald med, en norsk skjald. Og det er også derfor, indskriften her er så bemærkelsesværdigt. For hvis vi nu tager den, så står der først noget om selve personen. Denne sten er sat efter Sippe den Gode, Fuldars søn, men hans følgesvend satte på øens kyst den dødes hædersminde. Det kan også fortolkes på lidt andre måder, men det her, det er den ene måde at skrive det på. Det er sådan det rent konkret om, hvad er der at sige om Sippe. Men så kommer der en tekst derudover, som er det, der man kalder et drotkvæd. Det var en meget vanskelig prosa af mestre, og det var kun en prosa, der blev brugt over for de allerfornemmeste personer. Det er navnet drotkvæd, altså en kongelig person. Og der bliver oversættelserne, gengivelserne nok lidt tamme i forhold til,
hvis man kan læse originalen og forstå, hvordan en skjald på den tid omkring 986 virkede og tænkte. Men den norske skjald har altså lavet et digt, som er et af de få velbevarede digte, vi har af den slags fra det, vi kalder vikingetiden. En oversættelse kunne være, skjult ligger den, som fremviste de største bedrifter. Det vidste de fleste kampenes trudsarbejdere i denne høj. Ikke skal en mere retskaffen kampstærk vognvidur på havkongens vældige mark herske over land i Danmark. Og så er der så nogle enkelte mærker på den ene af siderne, som er med mere, ikke er med runer, men med mere almindelige bogstaver, og de kan muligvis tydes som i Jesu navn. I år er der så kommet en ny bog. Den er både kommet på engelsk og svensk. Her på svensk hedder den Vikingekongens guldskat. Den baserer sig især på, at man har fundet en ny kilde, Gesta Voliniensis Ecclesia Pontificum, der fortæller en hel del om, hvad der skete i Danmark, og også i Sverige og det nordlige Polen, og Irland og mange andre steder i 900-tallet. Sibbe er ikke nævnt så mange gange, men han er dog nævnt, og det er altså første gang, vi finder et skrift, hvor Sibbe er nævnt ud over selve stenen her. Vi får at vide, at Sibbe, han, da Styrbjørns den Stærke fra Jomsborg, der var nødvød til kong Erik Sejersæl oppe i Uppsala, ville tilbagerobre sin, hvad han mente var retmæssige kongetitel, så stillede Styrbjørn den Stærke selv med 24 skibe. Kong Toke af Skåne, som til lige var konge af Danmark, han stillede med 13 skibe, og så havde Toke overtalt Sibbe, der herskede over Jylland og Sjælland, til at stille med 17 skibe. Så der stod altså 17 skibe ud med Sibbes mænd for at deltage i slaget her. Styrbjørn og hans mænd kom faktisk. Vi har hørt, at der var et stort slag, og at de faldt osv. Men i virkeligheden kom Styrbjørn og hans mænd ikke rigtig i kamp. Jo, Styrbjørn blev fældet i noget, der lignede en tvekamp, men hans mænd, jomsvikingerne, blev fængslet. Og det var først dagen efter, eller et par dage efter, at der kom til at stå et egentligt slag. Og det var mellem Erik Sejersæls styrker og Toke af Skånes og Danmarks styrker, sandsynligvis støttet op af Sibbes styrker. Halvdelen af disse styrker var dog for kujonagtige og feje. De flygtede fra slaget, så Toke faldt, og med ham mange mænd, og Sibbe faldt enten eller blev såret, som sagt. Men hans trofaste mænd havde dog mulighed for at bringe livet tilbage. Ikke helt til Danmark, men valgte denne plet på Øland og gravlægge ham. For Sibbe var altså næsten lige så betydningsfuld som Toke, for da Harald Blåtand, Tokes storebror, der var konge i Danmark, døde i 985, havde han bestemt, eller også var det allerede tilfældet, at Sibbe skulle være regent eller visekonge eller noget i den retning i Jylland og på Sjælland. Toke sad jo allerede Haralds lillebror i Skåne, så Sibbe, som var svigersøn af Harald Blåtand, han var altså gift med Harald Blåtands datter Estrid, var udset af Harald Blåtand til at være regent i Jylland og på Sjælland. Det er altså det land, som Sibbe rådede over, som er nævnt her på stenen. Sibbe var dog klog nok til, da der skete en kongehyldning i 985 af Toke fra Skåne som den egentlige konge, til at anerkende ham som konge af Danmark, men Sibbe beholdt sine positioner som en vigtig mand, men altså kun til året efter, hvor han faldt. Så står vi på en lille forhøjning her. Det er ikke Sibbes grav. Det er en jernalder eller bronzealder høj af en slags, hvor man har sat stenen. Ude på markerne var der to store høje. En til den ene side. Og en stor høj til den anden side. De er nu med tiden blevet sløjfet.
Og der er jo nu landbrugsjord, kan man se. Men et eller andet sted ude på en af de marker ligger Kong Sippe.